har skabt et par chancer i anden halvleg, synes jeg, det har været sværere for FC København at sætte det sammen. Pavlovic med venstrebenet igen. Hey, der var den, du. Det ligner et drop, det der, men den sidder der for Pavlovic, som ramte stangen, og et vitalt udebanemål falder ned i danskernes kurv. Tak for det. Ja, det må vi sige. Det er jo selvfølgelig scoret lidt efter den samme formel som den i første halvleg. Den her er længere udefra, knap så godt sparket egentlig. Så du siger, det er drop. Det kan sagtens være, og vi får den at se igen, at vi kan sætte 2 streger under det, men vi kan i hvert fald sætte 2 streger under, at den her scoring er jo om muligt meget afgørende for det samlede regnskab her. Jeg er kommet godt ud i siden, træffer den ikke specielt godt. Så jeg giver dig helt ret i, at den her skal målmanden selvfølgelig have fat i. Det er sådan set ligegyldigt. Vi er glade for scoringen, har fingrene på, men slet ikke nok. Men det var vigtigt. Det er ikke nogen stor mulighed. Pyt med det. Det er en meget, meget vigtig scoring. Og forsøger det samme som sagt, som i første leg. 2 berøringer på den, og så sniger han den ind over det lange hjørne. Ja, det er nu egentlig meget godt sparket. Den skal vi ikke bare give ham kreditten, Pavlovic. Der er 2 gode ting i FCK's favør. Inden for få minutter. Kvist med chip frem. Ja, Piers ser vi kunstgræsset er meget glat. Pavlovic, Verbic. Pavlovic, så skal den være der! Yep. Godt spillet det der. 2-1 til FCK. Ja. Det er også godt Verbic. Jeg har i hvert fald efterlyst nogle gange, at han også slipper bolden på det rigtige tidspunkt. Og det gør han her. Pavlovic, som underligt sige, sådan er det jo med angreb. Jeg synes ikke, han har spillet nogen stor kamp, men han har jo gjort det, der er allermest vigtigt 2 gange. Det er bare at sparke ind i kassen. Men det er godt sat op Verbic her, hvor han flere gange i første leg har driblet for meget, hvor han har mistet bolden. Her er der bare en simpel bold ind til Pavlovic. Ja, det er Balkan-broderier, vi ser her. Ja, spil. Det er bare, så ser fodbold nemt ud. Og det er lige præcis det her, FC København bare skal gøre. Bare mod på at få det mere eller mindre afgjort allerede nu. Der er ingen grund til, at jeg skal trække noget spænding med ind i parken. Og vi tager også gerne de her udebanepoint med, så vi kan bevæge os endnu længere op af ranglisten koefficientmæssigt. Til en forsvarstale for FC København. Kasper Kutsk flytter fødderne godt. Gregos Liso. Plads til Bøjlesen, som smider den ind, og så står det 3-1 til FCK. Det er som en Pavlovic igen. Serbisk dynamit på en aften i Slovakiet. Ja, for 20 minutter siden, der sad vi ikke lige at tænke 3 til FCK og 3 mål af Pavlovic. Pavlovic. Han skal jo have kæmpe kredit for det her. Pavlovic, fordi det er jo også kunsten at spille en kamp, som han har gjort, og så alligevel ende med at have en fantastisk afslutning på indersiden af stunden, så lave 3 mål. Altså, det er bare topklasse, når det kommer dertil. Godt indlæg af Bøjlesen. Om det er Bengtsson eller Bøjlesen på venstre side. De har gode venstrefødder begge to. Den ligger snorlig ind i panden på Pavlovic. Ja, altså det er jo lige præcis det, man kunne håbe på, dengang udvisningen kom. Den kom altså ved 1-0 til Tjeljina. At FC København fik sat sig på det og scorede de mål, der gjorde, at de ligner et hold, der helt sikkert går videre.